Hej Henrik. Godmorgen, Knud. Hej. Godt at se dig. Ja, i lige måde. Vi skal ud og kigge på Søborg Sø og se, hvor langt det er kommet, og hvor høj vandstanden er blevet, og hvor mange fugle der er kommet og sådan noget. Ja, det lyder godt. Så. Meget spændende. Så. Det udvikler sig nærmest fra dag til dag i øjeblikket, både med hensyn til vandstand og fugle. Ja, det er helt fantastisk. Jamen, altså, vi har sådan set i DOF, Ornitologisk Forening, der har vi sådan set fuldt område i op mod 30 år, hvor vi begyndte at interessere os for, hvordan man kunne få den her sø genskabt. Og så for 20 år siden... Hej, prøv at se alle pibinderne, der flyver der. Krikænder også. Krikænder. Ja, det er imponerende. Nå, men for omkring 30 år siden begyndte vi at interessere os for, hvordan at søen kunne blive genskabt. Og så for 20 år siden, da DOF havde 100 års jubilæum, ja. Der indsendte vi et forslag om at få søen genskabt. Blandt andet til, vi sendte det mange steder hen til Miljøministeriet, Naturstyrelsen og O.V. Jensens Naturfond og så videre. Der begyndte der faktisk at ske noget med, at der var nogen, man undersøgte mulighederne for, om de landmænd, der var heroppe, var interesseret i at sælge. Og det gik så lidt i stå igen, fordi der var, nogen var lidt interesseret, men de største gårdejere der, det var aktive landbrug, så der var ikke nogen mulighed. Og så var der flere af den slags initiativer, og vi pressede på. Altså, for cirka 10 år siden, der begyndte der at ske noget. Så var der nogle af landbrugene, der begyndte at vise interesse, og O.V. Jensens Naturfond var faktisk tættere og tættere på at købe op heroppe og så videre. Men så lige pludselig så blev det skrevet ind i regeringsgrundlaget der i 2016, at nu ville regeringen sørge for, at søen blev genskabt. Og så trak fondene der, de trak følehornene til sig, fordi de skulle ikke blandes ind i det der statslige projekt. Og lodsejerne, de tænkte, at når nu står det i regeringsgrundlaget, så bliver prisen nok endnu højere for jorden, fordi de er forpligtet til at købe det op. Men en af grundene var jo også, at lodsejerne stod i den situation, at de jo skulle vælge mellem og investere temmelig meget i at forny drænsystemet heroppe, temmelig mange penge i det, eller finde en anden løsning. Ja, og det var det, der gjorde, at de efterhånden blev mere og mere modne også, at jorden har sat sig så meget, at vand, kan man sige, jorden bliver mere og mere vandledende, og det bliver sværere og sværere at dyrke. Så er der flere og flere, der blev interesseret i at indgå i det. Ja, for der er utroligt stort organisk indhold i jorden her, og den bliver ved med at synke. Og det gør så, at, at der er større behov for dræning, ikke? Ja, lige præcis. Ja. Så er der så gået 10 år nærmest, hvor staten har lavet jordfordelinger, Naturstyrelsen har forhandlet og drukket kaffe med lodsejerne, og der har holdt møder, og man har diskuteret, hvor høj vandstanden skulle blive, og om det skulle helt op på det gamle niveau med den maksimale søudbredelse, eller det skulle være lidt lavere og med lidt mere. Der er mange, nu letter enderne igen derude, ja. Der er virkelig kommet mange ænder og rovfugle. Ja. Og vandstanden er jo ikke så høj endnu der, og der er en masse viber der, og krikænder og pibænder. Ja. Der er tusindvis af ænder herude efterhånden. Ude til venstre for os ligger der jo masser af vand, som du dårligt kan se for urtevegetationen, men der ligger 1000 svømmeænder derude til venstre for os. Ja. Flere tusind formentlig. Formentlig flere tusind, ja. Så det er jo der hele, den hovedparten af søen kommer til at ligge. Ja. Når man så diskuterer man jo så frem og tilbage der, hvor stor søen skulle blive. Nu er man så ind på sådan en mellemting, hvor det ikke er helt den maksimale. Jeg kunne godt have lavet højere vandstand end det her, og så ville man
skulle have lavet lidt anderledes i kanten for at undgå, at det naboarealer, landbrug og så videre blev yderligere påvirket af vandet. Men nu er det lidt lavere, end det kunne være. Men det bliver jo enormt stor sø på, jeg ved ikke, hvad det er, 3 kvadrat. Vandfladen bliver 350 hektar, og det samlede projektområde er 600 hektar. Ja, og man valgte, så vidt jeg husker, den midterste af 3 vandstandsløsninger. Men det gør jo til gengæld også, at du får noget mere randzone i kanten, hvor med eng og mose og forskellig natur og biodiversitet. Ja, netop fordi, at jorden tørven er brændt ud der i alle de år, så er der, kan man sige, så hvis man hævede den til den samme vandstand, som den var i gang, så ville søen sådan set blive dybere, end da man afvandede den. Ja. Så nu begynder tørveopbygningen jo så igen, og jeg vil sige, det er også derfor, det også er godt for klimaet, at søen ligesom akkumulerer kulstof i bunden, og på den måde er med til at sænke klimaændringerne. Og bidrage til grøn trepart. Ja, lige præcis. Ja. Selvom det jo er vedtaget længe før den grønne trepart, så er det jo sådan lidt en prototype på, hvordan de grønne trepartsarealer de kunne tage sig ud. Både selvfølgelig langt de fleste i mindre omfang, fordi de er mindre, men forhåbentlig også nogle, der er lige så store rundt omkring i landet. Altså 350 hektar det er jo så 3,5 kvadratkilometer vandflade, så det bliver jo en af de absolut største søer i. Er det den 4. største sø i Nordsjælland? I Nordsjælland er det den 4. største, ja. Der er en fjeldvåge mere. Ja, det må der er mange af i år. Ja. Så rovfugle, de kommer jo simpelthen, fordi at musene efterhånden ikke kan leve ude på søbunden der, så vandrer de ind mod det tørre, og så er rovfuglene parat der, så det er ret imponerende, så mange rovfugle der er. Og har virkelig mange. Det er det bedste sted for rovfugle i Nordsjælland i hvert fald. Ja. Hvilke rovfugle ser man i øjeblikket? Havørn, rødglente, fjeldvåge, musvåge, duehøg, vandrefalk, tårnfalk, blå kærhøg. Har jeg sikkert glemt nogen. Sporhøg, jeg ved ikke, om du fik sporhøg, ja. Ja, så kan der jo vandrefalk. Ja. Og forleden dag var der en flot vandrefalk, der lige kom ind over der. Så om sommeren kan der komme lærkefalke måske, og måske ovenkøbet finde på at yngle heroppe, så det er jo en meget sjælden ynglefugl. Rørhøg har ynglet her i år, og dem kommer der flere af, det er der ingen tvivl om. Området vil tiltrække dem som ynglefugle. Ja, der kan man 10 par måske, kunne man forestille sig, der kan komme af den alene her. Det er... Rørdrum har været her i år for første gang. Okay, ja. Det er også en af dem, man gætter på, der virkelig kan få et fast tilholdssted heroppe i Nordsjælland i det område her. Traner. Og traner også, ja. Havørnene plejer tit at sidde over i de der asketræer over ved det, der hedder Trevej. Okay, ja. Jeg var oppe i søndags der var der også 6 havørner faktisk. Ja. De kommer garanteret til at yngle også lige. Der er jo et par i nærheden her lige, men altså det er spændende, hvor tæt de kommer ud i selve området, om de kan. Jeg er ikke sikker på, at det havørnepar, der holder til her, er et af de par, vi nødvendigvis kender fra resten af Nordsjælland. Okay. Det virker som om, det er et ekstra par, men det er der nogen, der ved mere om end mig. Der har tit været et par, eller nogle gange, jeg har været derovre
Man kan se op for ruinen der, synes jeg, men jeg ved ikke, om jeg kan ikke lige huske, om der er nogen ynglepar der. I det område der, men der kommer givetvis nogen, der er tættere på. Også nogle af de gamle træer, der har fået lov til at blive stående, også ude i søen eller på nogle af øerne der, eller andet. Der kan jeg garanteret godt, eller ikke garanteret, der kan måske komme et havørnepar på nogle af dem. Og fiskeørnen vil komme i træktiden, når der først kommer fisker. Ja, der er en tårnfalk. Ja. Jamen, det, der er særligt spændende i øjeblikket ved Søborg Sø, det er jo virkelig den her overgangsfase, vi er i, hvor der er tiltagende vand, som påvirker hele området, og som tiltrækker de vandfugle, som Knud har nævnt før, og som også tiltrækker rovfuglene. Men vi ser jo ind i en situation, hvor vi har at gøre med et område, som i hvert fald ud fra et fuglesynspunkt er i hvert fald af national betydning, og måske også kan der komme vandfugleforekomster af international betydning. Det ser vi ind i. Ja, det tror jeg faktisk sagtens, der kunne komme. Og noget af det, der også er spændende, det er jo netop det her dynamiske landskab, som jo er særligt udpræget nu, hvor det ændrer sig fra en landskabstype eller naturtype til en anden. Men som forhåbentlig også kan vare ved, altså med at man har lidt svingende vandstand og overgangene der mellem det tørre og det våde, det hele tiden varierer lidt. Og der er nogle områder med træer og nogle områder med eng og nogle områder med vand. Og så den der dynamik, det gør, at der hele tiden sker forskydninger, og der kommer nye arter til, og nogle forsvinder eller går tilbage i antal. Så det er ofte de områder, hvor man har den mest rige biodiversitet, det er de der grænseflader mellem forskellige naturtyper, altså mellem vådt og tørt, og mellem åbent og skovbevokset, altså lysåben natur og skovbevokset natur, og hvor man så har græssende dyr, og der går ind og ud der og præger landskabet. Og vandstanden kommer til at svinge 40 cm her, efter beregningerne, så det vil jo netop komme til at give den der dynamik. Ja, altså for mit vedkommende, der synes jeg, at det ser meget ud, som man kunne ønske sig. Altså i en overgang, der så det jo faktisk ud, som om at vandstanden den steg lidt højere, end man lige havde forventet, eller som jeg i hvert fald måske lige umiddelbart havde forventet, men altså alt i alt går det nok nogenlunde efter beregningerne, så herhen over foråret, så tager vandstandsstigningerne, så bliver det nok lidt afdæmpet hen over sommeren, og så først en gang til næste vinter, så når vi måske op på det maksimale. Så ja, jeg tror, det går nogenlunde planmæssigt, men man kan også sige, at potentialet har rent fuglemæssigt er også så stort i virkeligheden, så det er rigtig svært at forudse. Altså, stort set alt er muligt her i virkeligheden. Ikke? Ja. Altså, vi får en periode, hvor altså måske for evigt der, så kan man sige, der vil der komme 10.000 vis af vandfugle hvert år, altså ænder og vadefugle og terner og måger og hajer og traner og så videre, som vil bruge området både som resteplads og som ynglested. Men det er jo tit med sådan nogle genskabte søer der, at de er særlig interessante og særlig kan man sige, spændende lige de første 10 år cirka, hvor der sker så mange omvæltninger, og hvor der ikke er så mange fisk i vandet endnu og så videre. Der er ofte et lidt rigere fugleliv, men altså selv efter den der særlig intensive startperiode der på måske 10 år, så vil det være et af de bedste fugleområder i Nordsjælland. Ja, det er der ingen tvivl om. Ja, og der er jo simpelthen så meget, synes jeg, med både det naturmæssige, det landskabsmæssige, altså hvordan man kan se, hvordan det gamle sølandskab, det bliver mere og mere naturligt at se på. Men også kulturhistorien med Søborg, ruin og vejene rundt om og så videre. På en eller anden måde, så bliver det bare, for mig set, bliver det sådan et mere naturligt og harmonisk landskab, hvor der bliver masser af dyreliv og planteliv og kultur og så videre at opleve. Og man kan jo se bare i løbet af den første måned her, hvor efter pumperne blev stoppet, og søen ligesom for alvor begyndte at gendanse, der har der jo været
tusindvis af mennesker for at se det, og så bare forrige weekend, hvor jeg var heroppe og se der holdt der jo biler i kø nærmest for at komme ud og gå, og jeg vil tro, der bare den dag, der var der mellem 500 og 1000 mennesker på stierne rundt om søen her, så det har i høj grad, kan man sige, nyhedens interesse, men altså, der vil jo mange år, der vil det jo være sådan både en daglig udflugtstur for de lokale beboere heroppe, og en weekendudflugt for københavner, og måske en feriefornøjelse for dem, der bor i sommerhus i Nordsjælland og tager ud og nyde naturen i Søborg Sø. Men jeg må indrømme, at jeg oplever, at rovfuglene og de der store koncentrationer af vandfugle også har en eller anden tiltrækningskraft på alle, og jeg møder tit folk heroppe, som siger, at vi skulle have haft en kikkert med. Ja. Og der er jo mange, der kommer for fugle. Altså halvdelen af dem, man møder, de er jo lidt interesserede i fugle, og det her i starten, men altså, der er også rigtig mange, som kommer, bare fordi de har hørt om, at Søborg Sø er blevet genskabt, og siger, hvor er vandet henne, og hvor er søen? Og så den er ikke helt kommet endnu, men den er på vej, må man så lige fortælle dem. Men altså, det er jo så også nogen, som måske lettere bliver interesseret i natur og fugle og så videre, ikke? Så altså de årstal, jeg lige kan huske der, altså efter at Doften for alvor foreslog, at søen skulle genskabes der i 2006, så gik der 10 år før det kom ind i regeringsgrundlaget i 2016. Så har man så arbejdet for Naturstyrelsen og Miljøministeriets side, som det hed dengang, på at genskabe søen, og så her i efteråret 2025, altså var det slutningen af september, 30. september, der blev pumperne så slukket af ministeren for Grøn Trepart, Jeppe Bruus og forskellige andre inviterede og lokale beboere og så videre. Og så siden den 30. september 2025, der er vandstanden så begyndt at stige med måske en halv centimeter om dagen eller mindre. Altså den ganske langsomt, afhængig af hvor meget det regner og hvor meget det fordamper og så videre. Så begynder søen så at genskabes, og så må du hjælpe mig, Henrik, men er det ikke at man mener, at det vil tage omkring 1 år til halvanden? Ja, halvandet til 4. Okay. Ja. Lidt afhængig af, hvilket rådgivende ingeniørfirma du spørger. Okay. Ja, jeg tipper selv på, at det tager 1,5 år, for så tror jeg faktisk, at søen er ved at være fuld. Så altså ikke efter den her vinter, men måske efter næste vinter i foråret 2027, så vil jeg gætte på, at søen er ved at være fuldt genskabt. Men der er så mange par usikkerheder der om, hvor meget det regner og sner og så videre, hvor tør sommeren bliver. Hvis vi får sådan en knaldhård varm sommer med ingen nedbør, så kan vandstanden jo hurtigt falde igen i løbet af sådan nogle måneder der, ikke? Men lad os se om 1,5 år, om ikke at den er ved at være der. Og med genskabt menes, at man når en kvote 1 meter. Ja, men det er også det, jeg tænker på. Og så er det ligesom... der er mange usikkerheder der. Ja, det der snyder også, det er, når man går så langt ned her, og der stadigvæk er vegetation ude der, hvor der vandet skal komme. Altså herude på min venstre side mod øst. Det er jo der selve den store sø kommer til at ligge. Der kan man ikke se vandet, fordi det gemmer sig nede bag ved vegetation, og så den smule, der er kommet. Og selv når vandstanden kommer op på det maksimale, så vil gennemsnitsdybden i søen, den bliver 1 meter. Og det dybeste sted bliver omkring 2 meter, så vidt jeg husker. Så det er jo en utrolig lavvandet sø. Og det vil sige også, at hvis ikke der er græsning på engen rundt om, jamen så vil det let udefra, altså hvis man står på land, så vil det vandfladen blive skjult af tagrør, som vokser op. Men altså det er meningen, at en stor del af bredarealet skal afgræsses med heste eller okser eller kreaturer, som kommer ud der. Og det planlægger Naturstyrelsen jo allerede, og der planlægges, så vidt jeg ved, også samgræsning med nogle af de lodsejere, der stadigvæk ejer dele af projektområdet. Ja, det er jo rigtig godt. Så det bliver holdt åbent, og man også får den der variation langs med bredden af søen.
Og det er i hvert fald hensigten. Og det er jo den lavvandede sø, som også er årsagen til, at det bliver sådan en rig fuglelokalitet, fordi mange fugle netop er helt vilde med at kunne nå bunden, hvor både de lever af planter, så kan de finde planter dernede, eller hvis de lever af smådyr, så kan de komme ned til bunden og få fat i dem. Og så når vandstanden så svinger over et år med 40 cm, så var der hele tiden være nogle områder, som sådan er helt lavvandet. Og nogle er måske lige blevet tørlagt, hvor vadefuglene kan gå rundt, og på andre årstider, der vil de lige være blevet oversvømmet, og så svømmeænder, og krækænder, og skeænder, og pibeænder og så videre, de kan svømme rundt, ligesom vi ser nu. De er rigtig glade for det der helt lave vand. Ja, jeg vil sige, med hensyn til Søborg Sø, så er den jo ikke voldsomt prangende udstyret med parkeringspladser, men der er dels parkeringsmuligheder ved Toftevej, som ligger heroppe, ved pumpestationen oppe i nordenden. Der er også nogle få parkeringspladser i Søborg by, og der er en privat parkeringsplads ved Jagtforeningen, hvor man har lov til at parkere. Og det er sådan planlagt, at den nordlige del af søen på sigt bliver forbeholdt rekreativ anvendelse med lystfiskeri og sejlads og sådan nogle ting. Det er jo ikke kommet i gang endnu, det er der ikke vand nok til, men der er stadig faktisk vand nok til op omkring Slotsruinen, at man kan se ganske mange fugle, især svømmeænder. Bortset fra det, så er de især nede i det område her, at der er rigtig mange fugle i øjeblikket. Det er et fantastisk område. Jeg har hørt fra en ejendomsmaler, at det typiske ved sådan en genskabssø der, det er, at huspriserne lige ved i nærheden der, de bliver fordoblet, og så op til 2 kilometer for sådan en genskabssø, der stiger prisen med mellem 10, 20, 30, 40, 50 og så altså op til 100% i de år lige efter at søen er blevet genskabt. Så det er virkelig... Det er lidt en guldgruppe at have købt et hus der, inden man vedtog, at søen jeg skulle have købt en ejendom her, kan jeg høre. Ja. Havørnene sidder jo som sagt tit ude i de der asketræer, de høje asketræer ude i midten af søen, men nogle gange sidder de over i nogle piletræer lidt længere til højre, og nogle gange sidder de inde i piletræerne, så du stort set ikke kan se dem. Det er jo det geniale sådan et område der. Det er, hvis man ligesom kan zonere det sådan, at der er nogle steder, hvor der er de her rekreative aktiviteter, som oppe i nordenden her af søen, hvor man giver lov til det. Og så er der en væsentlig del af resten, hvor man giver det fred og ro, og hvor man ligesom kan opleve det på afstand, så man kan sige, almindelige mennesker de får mulighed for at opleve fred og ro og en uforstyrret dyreliv på afstand. Altså, hvis folk bare måtte
sejle og gå og ride og løbe og cykle og kigge på fugle alle steder, så vil det jo forstyrre alt for meget. Så vil man ikke få de oplevelser, som man kan gøre her. For hvis man for eksempel har sådan en ø med nogle træer, hvor fuglene kan sidde i fred og ro, og så noget vand, hvor man ikke sejler, og hvor man heller ikke fisker eller vader rundt, så får man en meget større oplevelse. Og dyrelivet får det meget bedre. Ja. Og der er det meningen, at den sydlige del af søen her skal være forbeholdt naturen og det stille friluftsliv. Ja. Der er 12 km hele vejen rundt. Der går jo i et stiforløb hele vejen rundt langs med kanten af området, og det er 12 km. Ja, det er noget med en 3-4 km. 4 km, noget i den stil. Noget i den stil. Og så hele den statsejede del af søen, der bliver jo så også jagtfred, og kan man sige, der bliver ikke noget jagt. Og de steder, hvor naboer og private har arealer til, der er der jagt. I jagttiden selvfølgelig kun, så må vi se, hvor længe det bliver ved med at være privat. Det bliver lidt spændende at se, hvor voldsomt det bliver, om det kommer til at forstyrre. Men altså, det er jo den mulighed, som private har, når de indgår i sådan et søprojekt, det er, at de kan vælge at sælge jorden til staten, eller hvem der nu skal eje arealet fremover. Eller de kan jordfordele, hvor de får noget andet jord et andet sted, eller de kan vælge at beholde jorden, og så blive en ejer af det kommende område. Det er der så nogle af naboer og landmænd og lodsejere, der har valgt heroppe. Så det bliver lidt spændende at se, hvordan det kommer til at fungere. Men det er mit indtryk i hvert fald, at den jagt, der har været drevet her hidtil, mest har været på hjortevildt. Ja, det kan jo godt ændre sig, når der lige pludselig er 20.000 ender herude i søen der. Ja, så. Det kan det jo. Søen er faktisk tørlagt af 3 omgange, og man startede på det meget tidligt, allerede i slutningen af 1700-tallet. Kom det første forsøg, hvor man gravede en kanal fra nordenden af Søborg Sø og op til Gilleleje, de 4 kilometer der. Og det lykkedes overhovedet ikke. Den næste tørlægning var i slutningen af 1800-tallet, og der kom man rigtig langt. Og så har der været en mindre tørlægning igen i 40'erne, så vidt jeg husker. Så søen er virkelig en tørlagt af 3 omgange. Og hvorfor man oprindeligt gjorde det var for at få mere landbrugsjord. Ja, landbrugsjord er først og fremmest i form af græsningsarealer. Og kan man sige, da man de første afvandinger der i 1600-tallet, det var typisk for at få græs til kreaturer og til heste og så videre. Og så i anden omgang, hvor man tørlagde den fuldstændig, og hvor der stort set ikke var noget vand tilbage, hvis overhovedet, der var det der for at pløje det op og lave det til decideret agerjord med korn og så videre. Og det er jo simpelthen, fordi man havde, det var den datidens intensivering af landbruget. Så den sidste afvanding der i midten af 1900-tallet, det var jo en genopfriskning, kan man sige, hvor man på grund af den her sætning, der sker, når tørrejorden bliver nedbrudt, og der kommer ilt og luft til, så bliver den nedbrudt til cirka 1 centimeter om året, så det vil sige, at i løbet af 50 år, så er bunden af søen, den er ligesom blevet kommet 0,5 meter længere ned, og det vil sige, at det der var tørt, det bliver lige pludselig vådt igen. Så bliver man nødt til at dræne endnu dybere. Og det var så det, man havde valget her nu, om man skulle endnu en gang dræne området, eller man skulle genskabe søen, og der valgte man så heldigvis at genskabe søen. Bramgæs og grågæs især, det er også nogle af dem, der er kommet mange af heroppe. Jeg har også været her lidt før. De kunne godt lide de der halvvåde marker, der var herude, men det er nogle, som også godt kan lide det lave vand, der er kommet nu, og de vil sikkert også begynde at overnatte herude i endnu større antal nu, når der kommer vand. Så kan de stå i fred og ro, eller svømme i fred og ro derude om natten. Der er virkelig mindst 3 gode grunde til at tage landbrugsjord ud og genskabe natur. Og den ene, det er selvfølgelig at gøre noget for naturen, at man kan få noget natur igen, som er blevet ødelagt. Det er en god grund, men så er det også med til at sikre et bedre vandmiljø, også fordi at man bruger ikke gødning, og man bruger ikke pesticider
i sådan et naturområde. Det gjorde man på de gamle landbrugsarealer. Så det slipper man for, og samtidig er naturen med til at rense, kan man sige, og denitrificere, altså for noget af det kvælstof, som bliver ført til området med vandet, det bliver forvandlet til frit kvælstof, som det er i luften, og som er uskadeligt for naturen. Så på den måde får man også renere vandmiljø og havmiljø. Så er det med til at sikre renere drikkevand, fordi der ikke bliver brugt gødning og pesticider osv. Det er med til at sikre en masse rekreative muligheder, altså folk kan komme ud i naturen og slappe af og få ro og få gode oplevelser. Det er godt for turismen og lokalsamfundet efterspørger i dag i højere grad natur, end de efterspørger landbrugsarealer. Så der er mindst 5 gode grunde til, at søen er blevet genskabt. Og det er også baggrunden for, at man jo nu har vedtaget den her grønne trepart, hvor 10% af landbrugsarealet skal tages ud over de kommende år her, og være med til at sikre netop bedre havmiljø og bedre klima og bedre biodiversitet og bedre rekreative muligheder og bedre drikkevand. Det er ret utroligt, så meget vand man kan se på dronebillederne i forhold til, når man går her. Ikke? Altså, der får du slet ikke indtryk af, hvor meget vand der faktisk er derude. Nej, der er nogle kæmpe vandflader, og man kan også se, når enderne flyver op derude, at de har jo ligget nede i noget sjarpvand der. Ikke? Ja. Så når man ser det ovenfra, så ligner det sådan et spejlblank vandoverflade, men når man ser det her, så ligner det nærmest sådan en græsmark. Ja. Ja, man kunne godt forestille sig, at Søborg Sø på et eller andet tidspunkt blev en del af Nationalpark Kongernes Nordsjælland, men det ville jo i princippet kræve, at der så var noget forbindelse fra søen og ned til Gribskov, hvis det skulle lade sig gøre. Ja, så det er nationalparken her i Nordsjælland, det er jo i forvejen lidt af et kludetæppe med flere små områder, som jeg kunne sagtens forestille mig, at det blev en del af nationalparken, men det bedste ville jo være, hvis der ligesom blev skabt en sammenhængende grøn korridor fra Gribskov og Esrumsø op til Buresø og skovene ved Helsingør og også over mod Arresø, at det ligesom blev sådan et samlet grønt område, som man sige, med en vis værdighed kunne kalde sig nationalpark. Fordi man kan jo sagtens kalde det her nationalparken. Det vil ikke gøre nogen forskel for naturen, andet end at det vil komme med på nogle kort og tiltrække nogle flere turister måske. Men hvis man kunne gøre det som led i en stor naturgenopretning i Nordsjælland, så ville det jo give mening. Jamen, hegnet her er opsat med henblik på, at der skal være kreaturafgræsning inde på området her for at sørge for en god biodiversitet med åbne arealer og arealer, der er mere tilgroet og et varieret fugleliv for eksempel. Forhåbentlig kan der også komme på den anden side her. Der kunne man også forestille sig, at det enten blev knyttet sammen til et stort græsningsområde, eller der kom et andet område derinde, hvor der også kunne gå nogle heste eller okser og kreaturer og græs. For ellers så bliver det gået helt til med pilekrat og høj rørskov og træer på sigt. Det kan jo også være godt for nogle fugle, men det vil gøre det lidt sværere at opleve området. Så det ideelle af det er, hvis man får sådan en blanding af områder, hvor det er græsset og lysåbent, og nogle områder, hvor det er groet til. Og det kan man forhåbentlig sikre her.
96 cm, så det er steget 4 cm på 10 dage. Så det går langsomt den rigtige vej. Jamen, det er en halv centimeter om dagen, ikke? Ja, godt og vel. Eller knap nok. Ja, knap nok, ja. Så ja, det går den rigtige retning, men en halv centimeter om dagen, det er så også 15 cm på en måned, så det går derudad.